Velkommen til Jøja Bygs film om vinduer og døre. Mit navn er Johnny Andersen, derfor Jøja Byg. Jeg er tømrermester og vinduesrådgiver. Jeg hjælper mine kunder gennem hele fasen omkring valg af produkt, udseende, funktion og montage. Vidste du, at ca. 30-40% af varmen slipper ud gennem utætte vinduer og døre med almindelig termoglas? Så der er virkelig penge at tjene, hvis du vælger at udskifte dine gamle vinduer og døre. Vi kalder vores pakkeløsninger for All Inclusive. Det betyder, at du får rådgivning, tilbudsgivning, udførelse og aflevering fra samme hånd. Hvis du kontakter mig, så kommer jeg ud og rådgiver dig, og sammen finder vi så en løsning, der passer til dine behov og ønsker. Vi har valgt at markedsføre os sammen med stærke danske vinduesproducenter. Vi har derfor direkte forhandling af Velfak, Velux, Outrup, KBK vinduer og Hvidbjerg vinduet i plast. Alle sammen kendte mærker med mange års erfaring i vindues- og døreproduktion. At vi handler direkte med disse fabrikker udelukker os ikke fra at montere andre mærker. Hvis du har en præference eller et mærke, som du ønsker, så sælger og monterer vi naturligvis også det. Vi synes, det går kunder, der skal bestemme, hvilket produkt de skal have. Vi kan kun vejlede og rådgive. Vi er eksperter i vinduer og døre. Med mere end 5.000 monterede vinduer og døre og mange års erfaring, så har vi prøvet lidt af hvert. Det alene gør os jo ikke til eksperter. Ekspertisen opnår vi ved at jeg hele tiden holder mig opdateret på nye tiltag og nyheder, der kommer til gavn for mine kunder. Jeg vil nu fortælle lidt om de forskellige muligheder, der er, når du skal vælge vinduer. Der er det traditionelle trævindue. Her ser du et Velfak Ribo-vindue. Her har vi et trævindue fra Outrup. Trævinduet er fremstillet af 90% kernetræ og malet fra fabrik. Alle glaslister er lavet af aluminium. Trævinduet skal vedligeholdes udvendigt med maling cirka hver 5.-6. år. Trævinduet er det billigste valg. Ønsker du at få et vindue, hvor du ikke skal vedligeholde udvendigt, skal du vælge et træ-alu-vindue. Et vindue med en aluminiumskal udvendigt og et trævindue indvendigt. Her ser vi et Velfak Ribo-vindue, og her et Outrup træ-alu-vindue, hvor man også har valgt at sætte en kompositdel imellem for at isolere bedre. Træ-alu-vinduet er vedligeholdelsesfrit udvendigt, fordi man har en aluminiumskal, som skærmer af fra vind og vejr. Et moderne træ-alu-vindue er også Velfak-vinduet, som hedder Velfak 200i. Vinduet er lavet med en ramme af aluminium og en karm indvendigt af træ. Fordelen, eller det anderledes ved Velfak 200-vinduet er, at når man ser vinduet udefra, ser du kun den smalle ramme. Det betyder også, at vinduet lukker mere lys ind, og det giver et mere moderne udtryk. Velfak laver også den samme model som den her i et Helo-materiale, som man har selv har opfundet. Helo-materialet er et plastkompositmateriale, som isolerer bedre end aluminium. Helo-vinduet er det bedst isolerende på markedet og vælges til nye huse, men kan også bruges til renovering. En anden vedligeholdelsesfri løsning er plastikvinduet. Her er et Hvidbjerg vindue, som er lavet af plast hele vejen igennem. Fordelen ved plastvinduet er, at prisen er nogenlunde den samme som træ. Det vil sige, at det er billigt. En anden ting er, at isoleringsværdien på grund af de stillestående luft i ramme og karm gør, at isoleringsværdien er helt i top. Udover at vælge træ, træ-alu, plast eller Helo, så er der også termoglasset, man skal tage højde for. I dag er termoglasset
vores vinduer leveret med et 2-lags termoglas med en varm kant. Den varme kant vil sige, at den traditionelle gammeldags aluminiumsliste mellem glassene er udskiftet med et materiale, som ikke leder vand eller varme og kulde imellem glassene. Vores vinduer leveres som standard sådan her. Man kan også vælge at få 3-lags glas, som isolerer bedre. Men jeg er af den overbevisning, at til renovering i et ældre hus vil det være bedre at bruge ekstra penge på isolering i tag, loft eller vægge, i stedet for at vælge 3-lags glas. Jeg tror, pengene er bedre brugt på den måde. Det var sådan lige de grundlæggende ting omkring vinduer og døre. Jeg håber, du bliver lidt klogere, og jeg håber, du bliver forberedt til at tage det næste skridt. Jeg håber naturligvis, du kontakter mig, enten via hjemmesiden, eller giv mig et kald. Gør du det, så laver vi en aftale. Jeg kommer ud til dig, og så laver vi et forslag, en opmåling og et tilbud til dig på all inclusive montage af vinduer og døre. Det er ganske gratis.